Okay. Okay, appelformerne i Perikles gravtale. I afsnit 36, da han taler om forfædrene, altså forfædrene af de døde, bruger han etos og patos. I afsnit 37, da han taler om statsformen, demokrati, bruger han logos. I afsnit 36, da han taler om følelser og glæde, bruger han patos. Og i afsnit 40, da han taler om det enkelte individ i Athen, der bruger han logos. Afsnit 44, da han taler om de pårørende, altså for familien af de døde soldater, bruger han patos. Og så er vi nået til modsætningerne, dikotomier. Athen, det er en på den ene side, er der Athen, som er os, og Sparta. På den anden side er der Sparta, som er dem. Athen er frie, skønhedselskere, visdomselskere, interesserede og engagerede i samfundet og i demokratiet. De er demokratiske modige. Og Sparta er ufri, uinteresseret, uengageret i samfundet og i demokratiet, bange og tilbageholdende for demokratiet. Ja, for demokrati. Jeg ved ikke, skal jeg læse det der? Det modsatte af Perikles ideologi vil være et samfund, hvor der var enevælde, og hvor hver enkelt borger ikke havde noget at skulle sige. Et lukket samfund med indskrænket frihed. Et samfund, hvor borgernes kærlighed til landet var tvunget og ikke selverfaret, da hver enkelt borger ikke havde indflydelse og ikke kunne se sin mening blomstre. Et samfund, hvor folk er tvunget til at kæmpe for kongens beslutninger. Et samfund, hvor kun de rigeste har noget at skulle have sagt, og hvor de fattige er tilsidesat.